God formiddag. Så er vi ved at være klar til dagens seminar. Det omhandler brug af Miljøstyrelsens TCO-værktøjer. Velkommen. Mit navn er Charlotte Malin. Jeg har været i Force Technology i cirka 4 år, hvor jeg har arbejdet en del med TCO på forskellige produktområder. Jeg rådgiver også generelt inden for bæredygtig omstilling og udarbejder miljøvurderinger. Vi har Pia, min kollega, med i dag, som blandt andet vil besvare jeres spørgsmål undervejs, og måske også stille nogle spørgsmål den anden vej. Pia, vil du lige sige hej? Ja, hej og god formiddag. Mit navn er Pia Brun Poulsen, og jeg har været på Force i mere end 20 år, hvor jeg har arbejdet med kemikalievurdering, miljøvurdering i mange forskellige former, blandt andet også arbejdet med TCO-værktøjer. Lige et par praktiske ting. Webinaret her, det var i 1,5 time, og I må gerne beholde jeres mikrofon på mute undervejs. Hvis I har små kommentarer, så kan I bruge den chatfunktion, der er nederst til venstre. Men ellers er der også mulighed for at stille spørgsmål inde i Skypes Q&A-funktion. Den vil jeg lige vise jer her. I skulle gerne have sådan 2 faneblade hernede, hvor den ene hedder Presentation, og den anden hedder Q og A. Hvis I går ind i Q og A, så kan I skrive jeres spørgsmål her. Jeg kan se, at der er nogen, der skriver, at de ikke kan se min skærm. Niklas, er det noget, du kan hjælpe med? Ja, altså umiddelbart så går den fint igennem hos mig her. Der er også nogen, der skriver, at de godt kan. Ja, der skrev I ikke kun, er det blevet løst nu? Kan I se det? Ja, det kan godt være ligesom en, der lige skrev her med, hvis den står på Q&A. Man skal selv lige trykke hen på præsentation eller presentation nede i. Det er rigtigt. Det er fuldstændig rigtigt. Det er nemlig en god pointe. Hvis det er, at man har sit, hvis man er, at man har trykket på Q&A-fanebladet ned til venstre, så kan man ikke se min præsentation. Hvis man trykker på presentation-fanebladet lige ved siden af, så kommer man over, og så skulle man gerne kunne se præsentationen. Nu klikker jeg lige over i præsentationen igen. Sådan her. Så skulle I gerne kunne se det. Og hvis det så er, at I gerne vil stille et spørgsmål, så trykker I bare tilbage på fanebladet Q&A, stiller jeres spørgsmål, og så trykker I tilbage på presentation bagefter, sådan så I kan se præsentationen. Programmet for i dag, det er, at vi starter med at kigge på, hvad TCO overhovedet er for en størrelse, og hvordan det hænger sammen med miljø og grønne indkøb. Så får I et overblik over Miljøstyrelsens tilgængelige TCO-værktøjer, og hvordan man kan bruge dem i praksis i en udbudsproces, men også lidt om, hvordan man kan bruge den i andre former for arbejde i ens organisation. Vi ser også på nogle cases, hvad man har fået ud af at bruge dem i praksis. Og så samler vi op på de vigtigste spørgsmål, som kan have relevans for alle. Ellers så prøver vi også at svare på spørgsmål undervejs. Og hvis der er noget, vi ikke når, jamen så vil vi tillade os at skrive svaret til jer efterfølgende. Men jeg tror nu, vi nok skal nå at få besvaret alle spørgsmålene. For vi lige kan være sikre på, at I alle sammen er friske og med os undervejs, så har vi indlagt nogle små quizzer eller afstemninger. Og der vil vi lige starte med den første her. Pia, vil du sætte den på? Ja, jeg finder den første quiz frem her. Lige et øjeblik. Og så håber jeg, at det lykkes, så I alle sammen kunne se den. I skulle meget gerne have den på skærmen nu.
Den første quiz, som vi vil præsentere jer for, er egentlig ikke en rigtig quiz, men handler mere om jeres tidligere anvendelse af TCO. Og I kan se den, hvis I klikker på fanebladet Presentation neden for neden. Det vi gerne vil vide, det er, om I tidligere har anvendt et TCO-værktøj. Og I klikker svar ved at klikke. Enten 1, nej, jeg kendte ikke til værktøjen før dette webinar, eller 2, nej, jeg kender til TCO-værktøjerne, men har ikke anvendt dem, eller 3, ja, jeg har prøvet at bruge TCO-værktøj i praksis, eller 4, ved ikke. Det er anonymt, når I svarer, og jeg vil så, når de fleste af jer har svaret, vise jer det samlede resultat. Der tigger stadigvæk svar ind, så vi venter lige et øjeblik. Der er nu over 50, der har svaret, så det virker som om, at de fleste af jer i hvert fald kan se skærmen nu. Så vil jeg prøve at vise resultatet. Det skulle meget gerne fremgå af jeres skærm nu, og som I kan se, så er der en del, der ikke kendte til TCO-værktøjerne eller ikke har anvendt dem før. Charlotte, så må du gerne overtage. Det gør jeg, og det er meget rart at vide, hvad jeres erfaringsniveau er her. Fordi vi starter med, hvad er TCO overhovedet for en størrelse? Bogstaverne, de står for Total Cost of Ownership, og det går grundlæggende ud på at regne på alle de udgifter, der er forbundet med indkøb af et produkt eller en service. I offentlige grønne indkøb har der været tradition for udelukkende at se på indkøbsprisen, uden at tage højde for de udgifter, der kommer senere hen. Og det er faktisk stadigvæk udbredt inden for i hvert fald nogle produktområder. Men for rigtig mange produkter, der gælder det, at en betydelig del af udgifterne først ligger, efter produkterne er taget i brug, eller når de skal afhentes igen, efter man ikke skal bruge dem længere. Men det kan være vanskeligt at opgøre nogle af alle de her udgifter, og det er derfor, vi har TCO-værktøjerne. De skal gøre det relativt simpelt at sammenligne tilbud og kvantificere de ofte meget forskelligartede udgifter, der er forbundet med indkøb, drift, vedligeholdelse, bortskaffelse osv. Der er givet nogle eksempler her i sliden, og det kan både være de direkte udgifter i form af for eksempel en elregning eller en regning på reparation, men det kan også være nogle mere indirekte udgifter, som for eksempel det tidsforbrug, man har ved at bruge produkterne. Målgruppen for de her værktøjer fra Miljøstyrelsen er primært offentlige indkøbere, men de kan sådan set også bruges af private. Jeg kan se, at der er nogle private virksomheder, der er tilmeldt webinaret her, og de kan altså også godt anvende de her værktøjer. Miljøstyrelsen har udgivet en række af de her gennem nogle år, og har også ambitioner om at fortsætte det arbejde, og det kommer vi mere ind på senere. Hvad der først er super vigtigt for mig lige at få adresseret, det er den her sammenhæng imellem på den ene side totalomkostninger, og så miljø og hele spørgsmålet omkring bæredygtige produkter på den anden side. Der gælder heldigvis ofte det, den sammenhæng, at der er en positiv sammenhæng mellem TCO og miljø. Et eksempel, det kan være energiforbruget selvfølgelig i brugen af produkter. Hvis man kan reducere det, så reducerer man også CO2-udslippet fra energiforbrug. Hvis man kan sælge produkterne til genanvendelse, så skulle det gerne være et plus på miljøsiden, samtidig med at man så jo også får en indtægt ved det salg. Myndighederne kan vælge at bruge det greb, der omfatter afgifter og tilskud, til faktisk at gøre TCO mere afhængig af miljøperformance. Ved at sætte afgifter på, så bliver TCO højere, desto højere miljøbelastningen er. Men det er ikke meningen, at TCO-beregningerne skal træde i stedet for en miljøvurdering.
Det vil sige, at man som indkøber ikke skal lægge hverken mere eller mindre vægt på klima og miljø osv. på grund af ens brug af TCO-værktøjet. Det skal udelukkende bruges til at finde ud af, hvad det er for et valg, der er det økonomisk mest fordelagtige. Et eksempel kan være, at en kommune har et udbud på, lad os sige, skylletoiletter, hvor de har valgt, at vandforbruget skal tælle 5 point i udbudsprocessen, og økonomien 4 point. De vælger så at bruge TCO i det her udbud, og det ændrer ikke på den her fordeling af vægtningen. Men der vil TCO-beregningen så gå ind og erstatte den rene indkøbspris i den ligning. Her er et overblik over de tilgængelige TCO-værktøjer på nuværende tidspunkt, der er for Miljøstyrelsen. De kan downloades ved at gå ind og klikke på det her link, jeg har sat ind for oven. De spænder lige fra computer hen over server, projektorer og skylletoiletter osv. Og I bemærker måske, at der er en del af de her, som er energiforbrugende produkter, hvilket jo giver god mening, fordi energi er penge. Men der vil jeg godt sige, at der er alligevel ret store forskelle på de enkelte værktøjer, både i forhold til de opgørelsesmetoder, der ligger i, og i forhold til brugen af produkterne, og også hvad det er for nogle omkostninger til TCO-parametre, der er med. Listen her, den vokser, og PT ved jeg, at der er værktøjer undervejs for blandt andet indkøb af motorkøretøjer. Til allersidst i webinaret ser vi på, hvad det er for nogle fokusområder, vi forventer, der vil være fremadrettet. Så lige et par enkelte ord omkring processen med at udvikle de her værktøjer. Først og fremmest så har Miljøstyrelsen haft nogle forløb for at vurdere, hvad det er for nogle produktområder, der er de mest egnede. Og det er gjort ud fra kriterier som, hvor er det de største udgifter er i brugen, hvor er der mest at hente ved at bruge TCO. Men naturligvis også ud fra sammenhængen med de potentielle miljøgevinster, der kan være. I udviklingen af alle TCO-værktøjerne, der har der været en forudgående inddragelse af branchen og af brugerne, og der har været en høringsfase, hvor man har haft mulighed for at påvirke værktøjerne, der er blevet testet for at se, er de logiske bruge, virker de sådan, som de skal. Og i sidste ende, så bliver de også opdateret løbende. Her sidste år, der er der for eksempel blevet tilføjet et afhændelsesmodul til alle værktøjerne i overensstemmelse med strategien for cirkulær økonomi, der gør så, at man også tager det med, de udgifter og potentielle indtægter, der vil være ved et gensalg og dermed genbrug eller genanvendelse. Nu vil jeg kaste mig direkte ud i at vise jer, hvordan giraffen den ser ud, om jeg så må sige. Det vil sige, at vi vil gå ind og kigge på, hvordan et konkret værktøj er bygget op, og hvordan det virker. Til det vil vi tage udgangspunkt i værktøjet for selvbetjeningsmaskiner og kigge på en case, hvor vi sammen skal prøve at indkøbe nogle kaffemaskiner til kontoret. Lige et øjeblik, jeg skal lige få det rigtige Excel-ark frem her. Sådan. Jeg håber, I alle sammen kan se det. Der er 3 faneblade nede i bunden. Det er der altid mindst i alle Miljøstyrelsens TCO-værktøjer, som er bygget op på samme måde og ligner hinanden. Det links til venstre, det er en introduktion, hvor man kan få lidt information om det enkelte værktøj. I midten har man selve beregningsværktøjet og fanebladet til højre, der hedder beregningsmetode.
der kan man se alle de bagvedliggende beregninger, hvordan det fungerer. Det har man for så vidt ikke nødvendigvis behov for at bruge, men hvis man gerne vil forstå, hvordan tingene bliver regnet ud, eller man gerne vil udvikle på det enkelte værktøj, så har man indsigt i det ved at klikke på det faneblad. Vi går over i selve beregningsværktøjet her. Det er opbygget med brug af farvekoder, sådan så at man kan se, hvem der skal indtaste hvad. Indtastningsfelterne, det er alle sammen kun her de her hvide i midten. Og det lyseblå område indikerer et område, hvor oplysningerne skal indtastes af tilbudsgiver. Altså det vil sige dem, der gerne vil sælge deres produkter. Det kan nogle gange være nogle meget tekniske oplysninger. I det her tilfælde med kaffemaskiner, der har man brug for at vide noget om temperaturen på vandet, både ved indløb og ved udløb, hvor meget kilowatt-timer den bruger og så videre. Og det behøver I jo så heldigvis ikke at vide præcis, hvordan man opgør, for det kan I med rimelighed forvente, at leverandørerne ved, hvordan de kommer frem til de her tal. Og ellers så er der som regel nogle hjælpetekster ude i højre side. Hvis der er meningen, at man skal bruge en helt bestemt standard for, at alle tilbudsgivere indtaster ud fra de samme forudsætninger, så vil det være angivet i de her kommentarer ude til højre. Rigtig mange af de her værktøjer er struktureret sådan, at man kan vælge mellem at købe produkterne. Så indtaster man en indkøbspris herude for indkøbspris oppe i toppen. Men man kan også vælge at leje eller lease produkterne i stedet for. Lige et øjeblik, jeg skal lige have. Sådan der. Og hvis det er, at man vælger at lease eller leje i stedet for, så har man jo ikke en engangsudgift ved køb, men så har man i stedet for en løbende udgift, og den skal så indtastes hernede, og så skal man selvfølgelig ikke samtidig indtaste en indkøbspris. Hvis det er, at man har fået det, man betaler per måned, jamen så ganger man naturligvis bare med 12 for at få det i kroner per år. Det grønne område her i midten, det skal indtastes af brugeren af produkterne. Og det er indimellem den vanskeligste del, når det er, man skal lave de her TCO-beregninger. Fordi da man skal finde frem til, man skal forudsige noget om brugen af produkterne og finde ud af, hvordan man vil opgøre det. I det her tilfælde, der skal vi jo have indkøbt nogle kaffemaskiner. Og så skal vi først finde ud af, hvor mange styk vi skal bruge. Der vil det jo være oplagt måske bare at kigge på, hvor mange vi har i forvejen. Men det kan på den anden side også være, at vi har lagt mærke til, at der flere gange om dagen er kø ved kaffemaskinen. Og der er det jo for så vidt også en udgift, hvis folk lige bare står og dangderer den der ved kaffemaskinen. Jeg ved, vi har oplevet i Forse, at der var lang kø, men det var nok, fordi vi lige havde udskiftet kun nogle få af dem, og alle vil jo gerne hen og have den helt gode kaffe. Men pointen her, det er, at man kan spare dyrebar arbejdstid ved at have det rigtige antal kaffemaskiner. Og så skal de heller ikke genopfyldes så ofte. Det næste, vi skal vurdere, det er, hvor meget vi drikker. Altså, hvor mange liter per dag per produkt. Og det kan godt betale sig at tænke lidt over, hvordan man vil opgøre det. For det har betydning i sidste ende for resultatet af TCO-beregningen. Man kan jo for eksempel lave en rundspørge blandt medarbejderne. Eller vi kan vælge at sætte en studentermedarbejder til at tælle op, simpelthen stå ved maskinen og finde ud af, hvor meget bliver der drukket på en typisk dag. Eller vi kunne tage kontakt til leverandørerne og høre dem, om de har nogen indsigt i, hvad der er normalt per person. Der er lidt benarbejde i det her med at estimere de tal, der skal indtastes her. Men det er vigtigt for
i sidste ende at få et retvisende billede af, hvad der er det økonomisk mest fordelagtige. Det gælder jo her, ligesom med alle andre beregningsværktøjer i den her type, det famøse ordsprog crab in, crab out. Så det kan godt betale sig at gøre sig lidt umage. Og hvis det er noget andet end kaffe, jamen så er det selvfølgelig nogle andre ting, man skal finde ud af. Det kan for eksempel være, at det er en computer, jamen så skal man vurdere, hvor meget man bruger den aktivt om dagen, hvor meget den står i standby osv. Det brune område her nederst, det skal også indtastes af brugeren af værktøjet. Men det er typisk lidt lettere, fordi der på forhånd er indtastet nogle default værdier. Og dem kan man jo vælge at lade stå, men man har også mulighed for, hvis man har bedre viden, at overskrive den. Det gælder for eksempel sådan noget som en elpris. Der har vi fundet en, eller der er der en standard elpris angivet. Men hvis man for eksempel er en kommune eller en virksomhed, så kan man jo kigge på sin regning og se, hvad betaler vi præcist per kilowatt-time her. Og så kan man overskrive de her tal. Det nederste felt, det grå her, det viser resultaterne. Og det er jo ikke særlig sjovt at se på, når der ikke er indtastet noget. Så derfor har jeg på forhånd udfyldt et af de her ark for kaffemaskiner. Her der kigger vi på to forskellige produkter. Det ene hedder kaffemageren, og det andet har vi kaldt kaffegrums. Og så er der lige pludselig to kolonner her, som I kan se. Man kan også tilføje flere eller færre, afhængig af hvor mange leverandører man har med i sit udbud. Det kan man gøre ved at trykke på plusserne og minuserne heroppe allerøverst. Så hvis vi trykker på plus, så kommer der flere produkter frem. Men vi skal kun kigge lige nu på to forskellige selvbetjeningskaffemaskiner, så derfor så trykker vi på minus igen. Denne her kaffegrums, det er vores Rolls-Royce-model her inden for kaffemaskiner. Den koster 20.000 kroner, hvor kaffemageren, den er lige lidt billigere. Og vi har fået vores leverandør til at indtaste alle de tekniske oplysninger her, så det vil vi ikke fokusere så meget mere på. Vores evalueringsperiode, det er 7 år. Det er det, vi mener, de cirka kan holde. Og vores Rolls-Royce-model, den der hedder kaffegrums, den har stadig en værdi efter 7 år, fordi det er et kvalitetsprodukt. Så derfor så kan vi har vi indtastet her under efterbrugsindtægt. Der har vi indtastet minus 5. Det betyder, at der er 5% af maskinens værdi stadig tilbage, som vi kan sælge produktet og få den indtægt. Det bliver regnet med i TCO-beregningen. For kaffemageren, den er udtjent efter 7 år, så der skriver vi bare 0. Til gengæld koster det 50 kroner at køre den ned til genbrugspladsen. Og så kan vi også indtaste noget herop i efterbrug, op i toppen. Det er jo sådan set producenten, der gør det. Det handler om det er omfattet producentansvar eller ej. Og lige kort, vi vil nemlig komme mere ind på det senere, men lige kort, hvis det er, at man taster ja her, så vil de indtægter, man eventuelt har indtastet længere nede ved efterbrug, ikke blive regnet med. Men det kommer vi lige lidt mere ind på senere. Nederst kan vi så se resultatet af alle vores anstrengelser. Og det vises både grafisk og i direkte tal. Og det er opgjort ud fra, om det er tale om investeringsomkostninger. Det er det her mørkegrønne i graferne og den øverste del heroppe. Der er vores kaffegrumsmaskine, den dyreste. Den koster 142.000. samlet set for alle dem, vi skal bruge, og hvor den kaffemageren kun beløber sig til 107. Men når vi så kigger på driftsomkostningerne, så er kaffegrums jo lidt mere effektiv. Den bruger ikke så meget energi osv., som den anden gør. Så derfor haler kaffegrums lidt ind på kaffemageren der.
Service og vedligehold, der er det nogenlunde det samme. Og efterbruget heroppe, der får vi en indtægt. Det tæller med som et minus i regnskabet her, fordi man skal trække noget af omkostningen. Og samlet set, så er kaffemageren stadigvæk det billigste, men ikke ret meget. De ligger relativt tæt, de her to produkter. Går vi så ud og kigger på grafen til venstre, hvor der er to linjer. Den ene er den ene kaffemaskine, den anden er den anden kaffemaskine. Der kan man se de akkumulerede omkostninger år efter år. Vi havde valgt at sige, at vi ville beholde dem i 7 år, og der ligger de faktisk nogenlunde på niveau med hinanden. Havde vi beholdt dem i kortere tid, så ville kaffemagerne have været billigst, fordi den er billigst i indkøb. Og omvendt, havde den virkelig haft en lang holdbarhed på mere end 7 år, så går kaffegrums hen og bliver den billigste investering. Allernederst her, der er der yderligere en visning af TCO-resultaterne. Og det er for, at man kan se, hvad omkostningen er per år, afhængig af levetiden. Igen, vores, det var 7 år. Der ligger de nogenlunde på niveau. Havde vi kun beholdt dem i 2 år, jamen, så havde hver kop kaffe jo været dyrere. Det havde kostet mere per år at have den her maskine. Og så det er klart, jo længere de lever, de her maskiner, jo billigere bliver de per år, fordi den omkostning, man har i starten med at købe den, jo bliver fordelt ud på alle årene. Men den flader alligevel ud på et eller andet tidspunkt, fordi de årlige udgifter er de samme efterfølgende. Godt, så springer vi lige over og tager en hurtig quiz, så vi kan se, at vi har alle med. Pia, er du der? Ja, jeg finder den næste quiz frem. Den skulle meget gerne komme på skærmen nu. Og i den her quiz, så vil vi gerne have jer til at svare på følgende. Hvad er omfattet af udvidet producentansvar? Er det 1. producentens forpligtelse til at sikre godkendt miljøbehandling af elektronikaffaldet, eller er det 2. producentens ansvar for, at produktet virker i mindst 2 år, eller er det 3. producentens ansvar for at sikre, at produkterne ikke indeholder problematiske stoffer? Og I må meget gerne klikke på en af valgmulighederne nu, og som før, så er jeres svar anonyme. Det er kun jer selv, der kan se, hvad I svarer, og når I har svaret de fleste af jer, så vil jeg vise resultatet af fordelingen på skærmen. Og vi venter lige til, at der er lidt flere, der har svaret. Der tigger stadigvæk lidt svar ind, så I får lige et par sekunder mere. Så vil jeg prøve at vise jer resultatet. Det skulle meget gerne fremgå af jeres svar nu. De fleste af jer har svaret 1. Det er over halvdelen. Og det er også det, der er det rigtige svar. Det vil sige producenternes forpligtelse til at sikre godkendt miljøbehandling af elektronikaffaldet. Det er en af de ting, der er omfattet af producentansvar. Og her er det vigtigt at vide, at når man i TCO-værktøjet øverst svarer ja til, at produktet er omfattet af producentansvar, så betyder det i praksis, at tilbudsgiver påtager sig ansvaret for at foretage korrekt affaldsbehandling af elektronikaffaldet. Men det betyder ikke, at en gevinst ved eventuelt salg af produktet, det vil sige den her efterbrug af produktet, ikke tæller med i TCO-beregningen. For produktet bliver taget tilbage under det her producentansvar. Og for en gevinst ved salg af produktet, skal tælle med, så kræver det, at man som indkøber selv overtager producentansvaret ved køb. Så må du gerne overtage, Charlotte. Ja,
Så går vi videre til at se på, hvordan de her TCO-beregningsværktøjer kan indgå i en konkret udbudsproces. Det her billede, som I kan se på skærmen nu, det vil I kunne genfinde i vejledningerne, fordi til hvert et værktøj, der findes der også en vejledning. Der er naturligvis ikke en fix og færdig opskrift på præcis, hvordan man inddrager TCO i sit udbud, fordi at hvert udbud adskiller sig jo fra det andet. Der vil ofte være forskel. På samme måde så kan man også lade dem indgå med forskellig vægt. I den ene ende af skalaen, så kan man nøjes med at bruge det som et udgangspunkt for dialogen med leverandørerne og andre markedsaktører. På den anden side, så kan man vælge at lade det indgå fuldt ud igennem hele forløbet, og også lade det tælle med i sidste ende i tildelingen af ens ordre. Der kan ligge en stor værdi allerede i at bruge den til den her dialog med markedet. Det kan der på den måde, at man ved at bruge TCO-beregningerne er bedre rustet til at drøfte, hvordan producenterne opgør de forhold, der har betydning for produkternes totaløkonomi. Det kan hjælpe dig til at identificere de aspekter, som du med fordel kan gå mere i dybden med. Er det for eksempel vigtigst at se på, hvad det er for nogle funktioner, apparaterne har til at slukke automatisk og gå i dvale? Eller er det, hvordan man sikrer, at produkterne kan opgraderes, sådan så de ikke bliver forældet, og dermed bliver levetidsforlænget, om jeg så må sige. Men via TCO, så kan man få kvantificeret betydningen af alle de her aspekter. Sådan. Så kommer vi videre til, hvordan vi inddrager dem i en foranalyse i forbindelse med et udbud. Der skal vi til en start have designet udbuddet, og der skal vi tage stilling til, hvorvidt TCO skal indarbejdes som et økonomisk kriterie, eller som et kvalitativt kriterie, eller eventuelt begge dele. Hvis det er et økonomisk tildelingskriterie, hvor man gør TCO til en konkurrenceparameter, der vil det være sådan, at tilbudsgiver bliver vurderet bedre, desto lavere det samlede TCO-resultat er. Men det er også muligt at lade det indgå mere kvalitativt, for eksempel ved at sige, at det samlede resultat skal være mindre end, lad os sige, 200.000 kroner, eksempelvis. Og så får man tildelt et vis plus i det her udbud. Man kan også, hvis det er, foranalysen har vist, at det for eksempel er energiforbruget, der er alfa og omega for det samlede TCO-resultat, så kan man tage konsekvensen deraf og vælge at sætte et maksimalt energiforbrug ind som et kriterie i ens kravspecifikation. I første omgang skal man selvfølgelig også se på, om det overhovedet giver mening i det konkrete udbud. Jeg var på et tidspunkt i dialog med en kommune om brug af belysnings-TCO-værktøjet, og der viste sig, at kommunens designkrav betød, at der kun var én leverandør, som kunne leve op til deres krav. Derfor var der så ikke den store idé i at bruge energi på alt det her med TCO. Så der skal man se på, hvordan det passer ind i den konkrete situation. Og man kan også allerede her i foranalysen begynde at se på den brugskontekst, som produkterne skal indgå i. Det var det her, vi var inde på med kaffemaskinerne, hvor vi skulle se på, hvor mange stykker har vi behov for, hvor meget drikker vi om dagen osv. Og den dialog, den er det en god idé at starte op med allerede i foranalysen, så man kan blive klogere på produkternes livscyklus og hvad det er for nogle ting, der driver omkostningerne. I forhold til de indirekte omkostninger, som for eksempel længere arbejdsgange, der giver det også rigtig god værdi at starte op tidligt, fordi at man skal finde ud af præcis, hvordan man vil opgøre det, hvad ens omkostninger er ved tidsforbrug. Og sidst, men ikke mindst, kan det være, at man står
i den konkrete situation og mangler en TCO-parameter. Der er værktøjerne heldigvis så fleksibelt opbygget, at de er lavet i Excel, og der er mulighed for, hvis man har mod på det, at gå ind og justere i de måder, de er opbygget på per default. Man kan så gå ind og tilføre yderligere parametre til beregningerne. Eller man kan gøre noget andet i forhold til at medtage de omkostninger, som man mener, der måtte mangle. Så går vi videre til trin 2. Den slide, den ligner næsten den forrige, så jeg ved ikke, om I overhovedet opdager, at vi skifter. Men trin 2 her, det er grundlæggende bare, at vi skal have skrevet i kravspecifikationen, hvad det er, tilbudsgiver skal udfylde. Det vil sige den her blå del af værktøjerne. Og gerne også skrive i kravspecifikationen, hvad det er for nogle oplysninger, vi ønsker, at tilbudsgiver skal fremkomme med af hensyn til TCO-beregningen. Samtidig skal det naturligvis være tydeligt, hvordan TCO-beregningen indgår i tildelingen af en ordre og med hvilken vægt. Og sidst men ikke mindst, så skal vi sikre, at der er ens vilkår for alle, sådan så at det er et sammenligneligt grundlag, der bliver beregnet på. Nogle af de ting, man kan have ekstra fokus på her, det er sådan noget som garantiperioder og servicebetingelser. Fordi hvis der er stor forskel her, så er det jo ikke præcis de samme produkter, man giver tilbud på, hvis for eksempel, at den ene har en lang garantiperiode, og den anden har en kort. Så det skal gerne være sammenligneligt. Så går vi videre til trin 3, hvor vi skal lave selve beregningen. I har måske bemærket, at vi sprang selve udbudsfasen over, og det er egentlig bare fordi det her er selve tilbudsgiverne, der skal arbejde med TCO-vinklen, og ikke os som ordregivere. Men vi kan selvfølgelig have en rolle i at besvare spørgsmål, som leverandørerne de måtte have. Når vi har så fået dem ind, så skal vi have evalueret tilbudene efter den laveste TCO-pris. Og vi skal også gerne følge op på beregningerne. Det kan man gøre med det samme. Men man kan også vælge et år eller to til, at man har nogle erfaringer med brugen af produkterne. Så kan man gå ind og se på, om var det egentlig nogle gode estimater, vi lavede på det her. Eller har vi alligevel endt med at have lang kø ved kaffemaskinen og skal stå og vente på det, fordi maskinen er super langsom? Eller har vi troet, at vi var mere aktive, end vi var? Så vores computer de viser sig at være mere i standby mode, end det, som vi havde forudset. Ved at samle op på det, så kan vi forbedre vores estimater til næste gang, vi skal lave et udbud. Det kan også give mening at se på, hvorvidt leverandørernes oplysninger de var korrekte. Tager vi lige en hurtig quiz mere. Pia, vil du? Ja, jeg finder den næste quiz. Den skulle meget gerne komme på jeres skærm nu. Og det vi gerne vil have jer til at svare på her, det er, hvor meget kan du spare på elregningen ved at udskifte en 23 watt sparepære til en 10 watt LED pære? Er det 1 cirka 35%, er det 2 cirka 60%, eller er det 3 cirka 80%? Og I må meget gerne klikke, jeg kan se, at I er i fuld gang. Vi venter lige på de sidste klikker sig ind, og så vil jeg vise jer resultatet på skærmen. Og det er stadig anonymt. Ja. Ja, jeg tror, at vi er ved at være der. Så nu vil jeg vise jer resultatet. Det skulle meget gerne fremgå her.
Langt de fleste af jer, næsten 70%, har svaret to, at man kan spare ca. 60%, som også er det rigtige svar. Og eksemplet her, det skal illustrere det, der netop er formålet med TCO-værktøjet, nemlig at medtage de mere skjulte og indirekte omkostninger ved indkøb af produkter. Så tager du over, Charlotte. Ja. Og så skal vi til at tale om, hvordan man også kan bruge TCO-værktøjerne på en måde, hvor de ikke nødvendigvis indgår i et konkret udbud og tæller med i tildelingen af en ordre. Et eksempel på det, det kan være, at man i sin organisation har nogle strategiske overvejelser omkring et produktområde, og der kan man bruge TCO-beregningerne til eksempelvis at understøtte ens overvejelser omkring biler, i det her tilfælde, hvorvidt man ønsker øget brug af eldrevne biler i hjemmeplejen for eksempel, eller om det er lige så økonomisk favorabelt at bibeholde traditionelle benzindrevne biler. Et andet eksempel, det kan være, at man gerne vil finde ud af, med hvilken frekvens man skal udskifte computerne på kontoret. Det kan være svært at medtage den indtægt, man får ved et gensalg af computerne i en konkret TCO-beregning, hvis den skal indgå i et udbud. Det kan det, fordi producenterne der kan gå ind og anfægte ens vurdering af gensalgsprisen. Bruger man derimod TCO-værktøjet strategisk til at vurdere, hvor længe man ønsker at beholde sine produkter, så kan man godt medtage en gensalgspris, som er baseret på det bedste bud, man har. Og jeg ved, der er virksomheder, som lever af at købe udtjent elektronikudstyr, og de kan give et bud på, hvor meget den vil være værd om 2 år, for eksempel. Så på den her måde, når man bruger det mere i sin bagvedliggende overvejelser inden for et bestemt produktområde, jamen, så er man mere fri til at regne på forskellige scenarier og forskellige forudsætninger, da man ikke er underlagt de samme krav, der gælder om, at der skal være helt ens vilkår for alle tilbudsgivere, som man er i et udbud. En anden måde at bruge TCO på er ved at lade det indgå i ens arbejde med interne driftsforbedringer og for eksempel noget som kulturelle ændringer. Hvis man for eksempel er i gang med en kampagne rettet mod medarbejderne om, at de skal huske at slukke lys, slukke computer, eller det eksempel, vi har i de grønne bobler herude til højre, hvor medarbejderne de kan blive sendt på køre grønt kursus for at lære at køre mere brændstoføkonomisk, jamen der kan man jo så gå ind og lave nogle TCO-beregninger, som kan være med til at understøtte betydningen af alle de her typer af initiativer. Hvor meget batter det undskyld, på den økonomiske bundlinje? Og her til sidst, jamen, der kan man igen bruge det generelt i sin dialog med leverandører. Jeg arbejdede på et tidspunkt for en kommune, hvor vi skulle kigge på fejemaskiner. Og der lavede vi nogle TCO-beregninger på fejemaskiner, som viste, at det havde rigtig stor betydning, hvor ofte den her maskine den skulle tømmes. Det havde det, fordi chaufføren skulle køre 25 km eller mere for at komme derhen til, hvor den skulle tømmes. Og tager også noget tid selve tømmeprocessen. Og der kunne de så bruge den her beregning som udgangspunkt for en dialog med leverandørerne om, hvad det er for nogle designaspekter, der har betydning for tidsforbruget og for, hvor tit den skal tømmes. Det har selvfølgelig noget at gøre med størrelsen på den her tank, hvor man opsamler opfej, men det kan også være sådan noget som belægningen, altså om det er sådan noget slip-let materiale og har det runde hjørner, så den hurtigt kan blive tømt. Det er ret svært at lade sådan noget
indgå direkte i beregningen, fordi det ikke er standardiseret, hvor ofte den skal tømmes. Men beregningen gjorde alligevel, at de blev opmærksom på, at det er vigtigt, at de ikke skal tømmes alt for tit. Nu tager vi fat i at se på nogle af de konkrete anvendelser, der har været, og hvad man har fået ud af det. Det første eksempel går på ultralydsscannere. Det er taget fra Region Syddanmark, hvor man lavede et udbud og endte med at få en besparelse på 20% ved indkøb. Tildelingskriteriet var det økonomisk mest fordelagtige og havde underkriterier med 60% kvalitet og 40% til økonomi. Det, der er interessant ved den her case, ud over den konkrete besparelse, var også, at man fandt ud af, at ved at lave et samlet udbud på maskinerne og de tilhørende serviceaftaler, fik man serviceaftalerne markant billigere. Det skyldes simpelthen, at hvis man køber maskinerne først, så har man jo behov for serviceaftalerne. Så er der ikke sådan det helt store konkurrenceelement. Hvorimod ved at lade det indgå samlet, og dermed også se på de nedstrømsudgifter, der er forbundet med den her type af scanner, og ikke kun indkøbsprisen, jamen så fik man en besparelse på serviceaftalerne. Det samme kan jo gøre sig gældende på forskellige andre produktområder. Det er jo ikke noget, der er unikt for den her type af scanner. Det næste eksempel er ikke på et område, hvor der ligger værktøjer fra Miljøstyrelsen, men jeg har taget det med for at vise, at man også kan bruge TCO-tilgangen på nogle helt andre typer af udbud og indkøb. I det her tilfælde en skøjtebane, der skulle anlægges i Københavns nordvestkvarter. Og jeg er med på, at det ikke er et helt nyt og frisk eksempel, men jeg synes, det er meget godt for at se på en noget anden produktkategori, må man sige. Der blev optegnet 4 løsninger i det her eksempel, og nogle af dem, der skulle skøjtebanerne anlægges år for år og blev taget ned om sommeren, hvor man ikke bruger dem. Men den billigste løsning viste sig at være en permanent skøjtebane på stedet. Man så på tilbagebetalingstiden, som var cirka 15 år, og besparelsen ved denne her løsning var op mod 900.000 kroner årligt. Så man må sige, at der er alligevel også en besparelse der, der er til at tage og føle på. Det næste eksempel går på lyskilder. Værktøjet for lyskilder er et af de relativt mere avancerede i forhold til de forskellige værktøjer, der er. Der er en del parametre på det her område med lyskilder, og man kan vælge både at kigge separat på lyskilder, men man kan også vælge at kigge på hele lyssystemet med de armaturer, de sidder i. Men det her eksempel, det er fra Syddjurs Kommune. Og de oplevede, at de havde fordel af at bruge den her tilgang. Og det interessante ved den specifikke case går på, at det viser sig at være selve udskiftningen af pærerne, som faktisk viser sig at have større betydning, end man havde regnet med. Det kostede 100 kroner i arbejdsløn. Til teknikere, til indkøbere osv., hver gang der skulle skiftes en pære. Og 100 kroner, det er alligevel også noget i forhold til prisen på en pære. Så deres erfaring, det var, at omkostningen slet ikke lå i selve produktet, men mere i håndteringen af det. Og på det her område med lyskilder, der kan man opgøre levetid helt fast efter en standard, som er fastsat for lyskilder. Så der kan levetiden gå ind og indgå. Det er ikke alle produkter, hvor at det er helt så
let at definere præcist, hvad holdbarheden er på forhånd. Men nu vokser træerne jo heller ikke ind i himlen. Der er også udfordringer og nogle usikkerheder, når man bruger de her værktøjer, som man skal være opmærksom på. Det første, det er selvfølgelig det her med, hvordan man forudsiger sit behov, og forudsiger, hvordan brugen af produkterne vil være. Igen, det er det her med, hvor mange kopper kaffe drikker vi per dag. Det kan være noget med, hvor mange kopier tager vi hver dag i gennemsnit, osv. Og der skal man gerne gøre sig umage med at lave så realistisk et bud på det som muligt, hvis man også gerne vil have en retvisende TCO-beregning. På samme måde er der nogle parametre, som kan være vigtige for TCO, men som samtidig er svære at opgøre efter gældende standarder og objektive målmetoder. Det kan for eksempel være det her med levetid for nogle produkter. Og sidst men ikke mindst, så er TCO som værktøj begrænset af den viden, der eksisterer på forhånd om de produkter, der er på markedet. Derfor kan det være, at nye og innovative produkter medfører nogle besparelser, som værktøjet ikke tager højde for. Men her vil jeg så sige til jer, at hvis I bruger de her værktøjer på et tidspunkt, eller hvis I har nogle produkter for øje, som kunne være rigtig gode, både økonomisk og miljømæssigt, jamen, så må I meget gerne give feedback til Miljøstyrelsen omkring behov for opdateringer og forbedringer af de værktøjer, der er. Fordi så kan de tage det til overvejelse, når de skal opdateres. Og så kan det være, at fremtidige versioner bedre tager højde for de ting. Jeg vil lige dvæle et øjeblik mere ved det her med nogle omkostninger, som ikke kan opgøres i værktøjet. Fordi hvis man har brugt sin beregning til at finde ud af, at der er noget, som er vigtigt, men som ikke er standardiseret, og man derfor ikke vil lade det indgå direkte i en beregning, så er der andre måder at få det til at tælle på i sit udbud. Jeg har nogle eksempler med her. Og det har jeg, altså jeg vil lige igen sige, hvorfor tager man det så ikke med? Jamen, det gør man ikke, fordi at man skal evaluere på en ligeværdig og transparent måde. Men man kan tage det med for eksempel som et mindstekrav i sin kravspecifikation. Og det eksempel her, det er taget fra noget med varevogne. Hvis det er, at indstigningshøjden er for lav i en varevogn, så kan man slå hovedet, og det kan medføre arbejdsulykker, det kan også medføre sygefravær, som jo helt klart er en økonomisk omkostning. Og det er jo ikke, fordi der er sådan en helt snorlig sammenhæng, så man kan sige, jamen hvis den er 1 meter, så har vi 27 sygedage om året, det koster så også meget. Sådan fungerer det ikke. Men man kan måske gå ind og sige, jamen vi vil have en minimum indstigningshøjde på 1,5 meter, for at undgå arbejdsulykker og sygefravær. Man kan også bruge tildelingskriterier i stedet for. Eksemplet her går på brændstoføkonomi for køretøjer. Og hvis man lader det indgå som kriterie for udvælgelse, så kan man gøre selve brændstoføkonomien til en konkurrenceparameter. Så behøver man ikke at beregne præcis, hvad det har betydning for TCO, men man siger bare, jamen den, der har det laveste, de får, plus for de. Sidst, men ikke mindst, så kan man bruge den fremgangsmåde, at man gør det til et vilkår i kontrakten. Så er det ikke en del af udbuddet, men så er det et krav, som leverandørerne skal leve op til efterfølgende. Et eksempel inden for leasing her lyder på, at kontrahenten har etableret mulighed for at indsamle og bortskaffe brugte smøremidler og dæk,
så det sikres, at de affaldshåndteres korrekt. På den måde så den udgift, der er forbundet med at håndtere smøremidler, dæk osv., jamen, den tager man væk fra ordregiveren og lægger over på leverandøren. Så den her alternativer til, hvordan man kan lade omkostningerne indgå, det kan man tage som konsekvens, hvis det er, at man ikke har mulighed for at lade det indgå helt, helt kvantitativt i ens beregning. Så har vi en quiz mere. Pia? Ja, jeg sætter den næste quiz på. Den skulle meget gerne fremgå af jeres skærm nu. Og i den her quiz, så vil vi gerne have jer til at svare på følgende. Hvad er faren ved at medtage TCO-parameter, som ikke kan opgøres objektivt og eller efter en gældende standard? 1. Er det, at man får en retssag på nakken, når en leverandør mener, at beregningen uretmæssigt giver konkurrenterne en konkurrencefordel? Eller er det 2. Man får et resultat, der ikke er 100% korrekt? Eller er det 3. Det er ikke et problem? Og I må meget gerne svare ved at klikke på en af valgmulighederne nu. Og som tidligere, så er jeres svar anonyme. Og når de fleste af jer har svaret, så vil jeg vise resultatet på skærmen. Vi venter lige på de sidste, der tikker stadigvæk svar ind. Ja. Jeg tror, vi er ved at være der, så jeg vil vise jer resultatet. Og det skulle meget gerne fremgå nu. Og de fleste af jer har svaret, ja, det er tæt på halvdelen af jer, der har svaret, at det er D1, der er det rigtige svar, og det er også korrekt. For man kan nemlig risikere at få en retssag på nakken, når en leverandør mener, at beregningen uretmæssigt giver konkurrenterne en konkurrencefordel. Mange af jer har også svaret 2, at man får et resultat, der ikke er 100% korrekt. Og det er sådan set også rigtigt nok, fordi TCO-beregninger vil aldrig være 100% korrekt. TCO-beregninger de vil altid tage udgangspunkt i en række forudsætninger. For eksempel for brugen af en computer er der forudsætninger om, i hvor mange timer den er tændt eller slukket, og hvor mange timer i strømsparetilstand. Og for motorkøretøjer, så vil det her brændstofforbrug, der er opgivet i kilometer per liter, det vil sjældent stemme overens med virkeligheden, fordi forbruget i virkeligheden sjældent er som forventet eller estimeret på forhånd ud fra en eller anden standard. Og det kan man ikke tage højde for i TCO-værktøjerne, men det, der skal tages højde for i TCO-værktøjerne, det er, at der kun foretages beregninger for parametre, der kan opgøres objektivt eller efter en eller anden gældende standard. For eksempel for motorkøretøjer, så kan man foretage beregninger ud for det såkaldte WLTP-tal, som er brændstofforbruget i kilometer per liter. Og det kan man gøre, fordi det opgøres ens for alle køretøjer. Så selvom det ikke nødvendigvis stemmer overens med virkeligheden, så er det et tal og en beregning, som man kan sammenligne på tværs af produkterne. Så må du gerne tage over, Charlotte. Ja. Vi skal til at kigge nu på, hvordan vejledningerne de ser ud, Pia. Så det tror jeg, du gerne vil sige lidt om også. Ja, jeg vil fortælle lidt om vejledningerne, som er tilknyttet alle Miljøstyrelsens TCO-værktøjer. Og Charlotte har fundet et eksempel på en af vejledningerne frem. For lyskilder og belysningssystemer. Og vejledningerne de har flere funktioner. Udover at de introducerer til brugen af konceptet TCO og forklarer, hvad det går ud på, så beskriver vejledninger også, hvem der har udarbejdet værktøjet, og hvilke firmaer og organisationer, der har været inde over
høringen af værktøjet og i sidste ende godkendt værktøjet. Og der er en beskrivelse bagerst i vejledningen til, hvordan man skal bruge TCO-værktøjerne. Er det den her, du mener? Det er den der. Og der er de enkelte felter beskrevet i flere detaljer, og også som Charlotte gennemgik tidligere. Vejledningen indeholder også en beskrivelse af, hvilke parametre, der er vigtige at have med i et udbud eller at overveje i forbindelse med et udbud. Og det kan være parametre, som det ikke har været muligt at medtage i selve TCO-værktøjet, fordi at det ikke har kunne opgøres på en objektiv måde. Og i den her vejledning for lyskilder og belysningssystemer, så er der for eksempel en tekst om, at det giver mening på forhånd at vide, hvad det vil koste at udskifte en lyskilde hos en selv. Altså, hvad er omkostninger simpelthen i medarbejdertid? Et andet eksempel, det er, at det er vigtigt at bestemme behovet inden udbuddet. For eksempel at tænke over parametre som, hvad er det for en lysstyrke, vi har behov for, og hvor henne, og om sådan noget som styring af lys vil være en fordel. Og vejledningen, den giver blandt andet også gode råd til, hvordan man kan indhente mere viden, som kan være relevant både inden et udbud og også i forhold til at stille de rigtige krav i selve udbuddet. Der er for eksempel en hel masse gode links til, i det her tilfælde, nogle lysværktøjer, hvor man kan finde ud af, hvad har man egentlig behov for af lysstyrke, og hvad er gevinsten ved lysregulering osv. Ja, der er også på den efterfølgende side, er der også flere links. Så på den måde, der har vejledningerne flere funktioner. Og i nogle af vejledninger er der også gode råd til tips og pleje af produkterne, når man har foretaget selve indkøbet, så de holder længst muligt og dermed forbedrer totalomkostningerne. Så vejledningen kan give en værdifuld viden i forbindelse med udbud og indkøb af de forskellige produkttyper. Så må du gerne tage over, Charlotte. Kan I se præsentationen nu? Pia? Ja, vi kan godt se præsentationen. Godt. Lige for at blive ved det her med lyskilder som eksempel, så vil jeg her vise jer indtastningsfeltet og resultatfeltet, hvor vi har kigget på tre helt fiktive eksempler. En LED-pære, en sparepære og en halogenpære. Og det er for at vise, at flere af de her oplysninger, man skal finde frem til, det er jo sådan set noget, man alligevel skal have med i sin kravspecifikation, hvad enten man arbejder med TCO eller man ikke gør det. Så skal man jo tage stilling til, hvor mange styk vil man have, og hvad skal lysstyrken være og sådan noget. Men man kan også gå ind her og lave nogle forskellige følsomhedsberegninger og egentlig kigge på, hvad betydningen er af de forskellige beslutninger, man træffer her. I det her tilfælde, der har jeg indtastet præcis de samme oplysninger for alle tre produkter, men med de forskelle, som er fremhævet her. Det vil sige, at det midterste produkt med sparepære, der har vi antaget, at vi kun bruger det 5 timer om dagen, i stedet for 7,5, som er det, vi har indtastet for de to andre. Og ved halogenpæren, jamen der har vi indtastet, at prisen til at udskifte pærerne er 100 kroner, og det er så kun 50 for de to andre. Og så kan vi jo så nederst til at se, hvad betydning de her forskellige antagelser, de har for det samlede resultat. Og det kan man jo godt bruge for at se på, hvad man skal fokusere mest på, og
og hvad betydning det har for det enkelte produkt. Især hvis det er, at der er to produkter fra leverandørerne, som ligger meget tæt på hinanden, så kan det betale sig at se på, jamen, hvad er det så, vi skal sørge for, at vi har estimeret helt på den mest retvisende måde. Og så tager vi lige et lille kig på det her koncept med diskonteringsrente. Undskyld, det er ikke så godt at hoste lige for tiden. Fordi i alle TSO-værktøjerne, der indgår den her størrelse med diskonteringsrente, som egentlig handler om, at udgifter, man har i fremtiden, de bliver regnet om til, hvad svarer de til i dag. Og på nuværende tidspunkt, der er de standard sat til 4%, men man kan jo godt overskrive det i sit værktøj. Og man kan sige, lige i øjeblikket, der er økonomien jo lidt speciel på grund af hele det her corona. Noget. Så hvis man har en anden idé om, hvad diskonteringsrenten er, eller man ikke ønsker at tage højde for det for at få en mere simplificeret beregning, så kan man vælge at overskrive det og skrive 0 i stedet for. Og for lige at vise jer, hvad betydningen er af den her diskonteringsrente, så har jeg taget det her eksempel, hvor at produkt 1 og produkt 2 er der i nøjagtigt ens oplysninger indtastet. Den eneste forskel er diskonteringsrenten. Og hvis den så går fra 4 til 0, jamen så går driftsomkostningerne for det her produkt fra 590 og stiger til 613 kroner hen over TSO-betragtningsperioden. Det er mere for at give jer en idé om betydningen af den her størrelse. Så vil vi lige gå ind og kigge på QA og se, om der er nogle spørgsmål fra jer deltagere, som vi skal forholde os til, inden vi går over og kigger på de værktøjer, som vi forventer, at der vil være kig på i pipelinen inden for Miljøstyrelsens TCO-område. Ja, Charlotte, jeg kan sige, der er kommet et par spørgsmål, blandt andet omkring dit eksempel med kaffemageren og kaffegrums. Ja. Der er blandt andet et spørgsmål om, det er muligt at differentiere levetiden. Hvis kaffemageren kun kan overleve 5 år, og kaffegrums kan overleve, eller kan have en levetid på 7 år. Jeg har så svaret, at der er lagt op til, at det er den samme TCO-periode, som skal indgå i beregningerne. Og det er ligesom den TCO-periode, man angiver i forbindelse med udbuddet. Ja, men det er jo faktisk et rigtig godt spørgsmål, det her, fordi levetiden har jo stor betydning for de fleste produkter. Men jeg vil sige, at det kommer lidt an på, hvad man skal bruge sin TSO-beregning til, fordi hvis man laver et udbud, så skal man i hvert fald være sikker på, at man så kan retfærdiggøre, eller hvad kan man sige, at man kan dokumentere den her forskel i levetid. Hvis man kan det, så er det jo fair nok at lade det indgå. Men hvis man udelukkende tager udgangspunkt i et løst estimat, og man ikke kan henvise til, hvad det er, den levetid er vurderet på baggrund af, så skal man være varsom med at differentiere mellem produkterne. I hvert fald, hvis det er i et konkret udbud, hvor det indgår i tildelingen. Ja. Der er så nogen, der siger, at der er sort skærm i øjeblikket, men det tror jeg, fordi Charlotte ikke lige præsenterer noget i øjeblikket. Var det ikke sådan, at du kunne, hvis man, kunne du ikke fremvise de her QA? Men ellers, hvis du bare siger dem, så går jeg tilbage til præsentationen. Ja, men ellers så, jeg gør det, at jeg lige viser, QA.
De burde gerne fremgå nu så. Der er nemlig også nogle andre spørgsmål, som egentlig er gået på efterbrug. Ja. Der er et spørgsmål om, det kunne være, jeg skulle sætte den på alle her. Med efterbrug. Der var et spørgsmål om, hvem det er, der skal indtaste oplysninger om efterbrug. Efterbrug indgår både øverst og lidt længere nede, så det er egentlig både udbudsgiver og dem, der afgiver tilbud, som skal indtaste oplysninger. Og et spørgsmål, der så er kommet, det er så... Jeg går lige ind og viser det her, Pia. Ja, for et spørgsmål, der er kommet, det er, ved udbud kan jeg se, at en leverandør ville angive efterbruget til meget højt. En offentlig ordregiver vil vel også have svært ved at vurdere dette forhold. Hvis en ordregiver begynder at vurdere, er evalueringen jo skønspræget, og det plejer klagenævnet at slå hårdt ned på. Det vil jeg gerne svare på, fordi det er jeg helt enig i. Men der kan være nogle produktområder, hvor at leverandøren committer sig til at tage det tilbage til en bestemt pris. Og så kan man jo selvfølgelig indtaste så kan man godt medtage det, fordi så er det jo ikke skønspræget længere, hvis det er, at de forpligter sig til at tage dem tilbage til en bestemt pris. Det er som tidligere nævnt også muligt at få et nogle gange ovenikøbet bindende bud fra virksomheder, der tager elektronik tilbage. Men der skal man være virkelig varsom med at bruge det som skøn. Og derfor der kan man så vælge at lade være med at tage efterbrugen med, hvis man er i tvivl om det er objektivt og standardiseret, eller om det er et skøn. Men det er en mulighed i værktøjet, fordi at værktøjerne også skal kunne vise betydningen af gensalg, og man skal også kunne bruge det i andre sammenhæng end i konkrete udbud. Og så kan man sige, for nogle produktområder, jamen der er det muligt at tage det med. For eksempel det, der er undervejs på køretøjer, men der vil det ofte være sådan, at udbyderne, ja, forhandlerne af køretøjerne, de committer sig til en bestemt tilbagetagningspris, hvilket muliggør, at man kan medtage det. Ja. Der er nogle andre spørgsmål, der går på, om man ikke også bør indtænke produktionsopkostninger i tilblivelsen af produktet i TCO-beregningerne. Jeg har svaret, at produktionsomkostningerne har jo betydning for prisen af produktet, så derfor så er produktionsomkostninger indirekte med i TCO-beregningerne. Men der kom så en kommentar tilbage om, at her tænker jeg specielt på de ikke så gode miljøomkostninger, der er i forhold til produktion af batterier til elbiler, og det miljømæssige omkostninger vil man da ikke kunne se ud af prisen. Det er fuldstændig rigtigt. Man kan ikke se det ud af prisen. Og der skal man også være opmærksom på, at de her TCO-beregninger er ikke miljøberegninger. Der er ofte den her positive sammenhæng ved, at hvis det er dyrere, jamen så er det også mere miljøbelastende eller omvendt. Men det her er ikke et livscyklusanalyse beregningsværktøj. Der indgår ikke CO2 eller miljøafgifter som sådan. Det er udelukkende de omkostninger, som man har som indkøber eller som bruger af produktet, der bliver regnet på. Det vil sige, at hvis man ønsker at forholde sig til de miljøpåvirkninger, der er ved produkterne og forskellen på produkterne, så skal man gøre noget andet. Så skal man gå ind og kigge på og bruge nogle andre værktøjer, for eksempel miljømærker, EPD'er, livscyklusanalyser, hvad der måtte være ens fremgangsmåde i forhold til grønne indkøb. Men
der er der en begrænsning ved TCO, som udelukkende kigger på økonomi. Og hvis de har store omkostninger, men det ikke bliver omsat til en højere pris, så har det ikke indvirkning på din TCO-beregning. Ja, og så et sidste spørgsmål, der er, og der skal du måske prøve at finde din PowerPoint frem omkring lyskilderne her til sidst. Ja. Fordi der er et spørgsmål, der går på, hvorfor har I ikke lyskildens levetid med i lyskilde-TCO'en? Og det er sådan set med, levetiden er med forstået på den måde, at man i TCO-værktøjerne fastsætter en bestemt periode, som man kalder TCO-evalueringsperioden. Det vil sige en bestemt årrække, som man vil have, at skal med i beregningerne. Så på den måde indgår den. Der er stadigvæk sort skærm, Charlotte. Er der det? Jeg har trykket på at skulle dele. Så gør vi noget andet, så går jeg lige ind og deler hele min skærm, i stedet for kun at dele præsentationen. Sådan, kan I se det nu? Ja. Godt. Og det var det med levetiden, vi kiggede på. Jamen ved du hvad, så skal vi slet ikke kigge på præsentationen, fordi her der har jeg jo kun nogle af oplysningerne med, så går vi i stedet direkte over i værktøjet, som viser det fulde billede for den lyskildeberegning. Ja, for det ligger under data. Ja, den ligger sådan set her under TCO-evalueringsperiode, kan man sige. Og så er der også alle de oplysninger, som selve producenten skal indtaste. Der kan jeg ikke se levetid, så det må simpelthen være denne her TCO-evalueringsperiode. Så kigger man på et bestemt antal år. Ja. Og ellers, hvis der er noget, man er i tvivl om i forhold til et konkret produktområde, så kan man som regel finde svaret i vejledningen. Ja, det var de, spørgsmål, der var tikket ind undervejs i Q&A. Så nu synes jeg, at vi går til denne her præsentation af de værktøjer, som Miljøstyrelsen har i tankerne. De næste TCO-værktøjer, der skal udvikles. Så nu skulle jeg meget gerne overtage. Og der skulle I gerne have en ny quiz på skærmen. Og det handler egentlig om, at Miljøstyrelsen diskuterer, hvilke områder. Det har jeg ikke endnu, Pia. Har du ikke den? Nej, det har jeg ikke endnu. Den skulle meget gerne være i præsentationsfanebladet. Ah, ja. Det var så mig, der begik den fejl. Ja. Jeg håber, alle andre har styr på, at de skal trykke på præsentationen. Men Miljøstyrelsen, de diskuterer, hvilke områder, der skal udarbejdes TCO-værktøjer for næste gang, og arbejder med en bruttoliste med forskellige muligheder. Der er ikke noget, der er besluttet endnu, men Miljøstyrelsen har givet os den her liste over mulige produktkategorier. Og de mest oplagte af dem, de er præsenteret her i denne her quiz, hvor vi gerne vil have jeres input til, hvilke af produktkategorierne, der er mest interessante for jer. Så I meget gerne må svare på, det er, hvilke af følgende områder, hvor TCO-værktøj vil være mest interessant for jer. Og det er tøjvask, møbler, beklædning, vaskemaskiner og tørretumbler, elektriske værktøjer, eller telefoner og kommunikation, eller husholdningsapparater. Og
Der er desværre ikke mulighed for at give flere svarmuligheder end én, så hvis I har en anden eller tredje prioritet, så må I meget gerne skrive det til os i Q&A-funktionen. Eller hvis I har helt andre forslag, der er mere relevante for jer, så må I også meget gerne skrive det i Q&A-funktionen. Og som altid, så er jeres svar anonyme, så I er meget velkommen til at sætte jeres klik. Og så venter vi lige til, alle har afgivet deres svar, så vi kan vise resultatet af fordelingen. Og de sidste må meget gerne sætte deres klik. Så vil jeg vise resultatet. Det skulle meget gerne fremgå nu. Så det viser faktisk, at beklædningen ser ud til at være den, der er mest interessant for jer tilhører. Den har fået en fjerdedel af stemmerne. Ellers er der også en del på møbler, ikke? Jo. Og elektriske værktøjer. Ja. Ja. Jamen, så vil vi sige mange tak for i dag, og så vil vi gerne lige have en hurtig evaluerings, hvad hedder det, afstemning her, og få lidt feedback fra jer i forhold til, hvor meget I har fået ud af webinaret i dag. Og det er en skala fra 1 til 5, hvor 1 det er, at I har fået meget ud af det, og 5 det er ikke så meget. Hvis I har andre feedback-kommentarer, så er I også meget velkommen til at give det enten i Q&A'en eller at skrive en mail til os efterfølgende. Der er også nogen, kan jeg se, som har inde på Q&A'en, som har skrevet byggematerialer. Kunne være interessant som værktøjer, TCO-værktøjer og motorkøretøjer, som er på vej. Så vil vi gerne lige bede de sidste, der ikke har evalueret, om at gå ind og klikke i forhold til, hvor meget I synes, I har fået ud af webinaret i dag. Det vil vi sætte meget pris på. Og ellers til resten, så siger vi bare mange tak. Og I må have en fortsat god dag. Andre former for feedback er I også velkommen til at komme med på et senere tidspunkt på mail, hvis det skulle dukke noget op. Spørgsmål er I også velkommen til at stille.